Det er altid sjovt at lave introduktioner. Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen, og velkommen til. Og i dag, der spiller jeg spillet Secret of Grandaria. Og i den forbindelse, der har jeg fået to andre YouTubers med. Og ja, I får lige lov til at præsentere jer. Det er Simon og Julian fra Lejeaftalen. Fra Lejeaftalen, yes. Præcis. Og de har simpelthen sagt ja til at spille det her spil med mig, fordi jeg har spillet det alene. Det er meget sjovt, men det er sjovt, når man er sammen. Og det er sådan et gammelt Super Nintendo-stil-agtigt noget. Og man kan level sin figur op med magi, eller ja, på forskellige måder. De skal nok få det at se. Man får sådan lidt Zelda, Pokémon, Gameboy-vibes af at spille. Det er rigtigt, ja. Der er faktisk mulighed for at fange pets i den også. Så den mulighed er der. Det er der. Så. Ja, er der også mulighed for at lave pet battles? Mod hinanden. Pet battles. det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet nu. Det kan være, det kommer. Altså, det er kun i beta, det her. Ja, okay. Ja, det er rigtigt. Det er early access-spil, det her. Ja. Så vidt jeg kunne forstå, fordi jeg har også lige spillet i starten her. Ja. Så vidt jeg kunne forstå, så, hvad hedder det, så er vi ude efter at blive, oplært, eller vi skal til sådan en anden form for prøve nu her. For at blive explorers eller sådan. Adventurers. Vi skal være samlere. Vi skal samle, ideen er, at vi skal blive gode, og så skal vi kunne samle artefakter og andre sjove ting hjem. Og vi har lige fået sådan en talende pose. Yep. Talende pose. Ja, det er rigtigt, ja. Og vi kommer ikke videre, før vi har fundet. Vi skal have svært et skjold, så skal man have. Og så vi smadrer ting for at finde det, vi mangler. Men, okay. Jeg står og venter. Noget så spændt. Det gør vi, det gør jeg også. Den er herovre. Spoiler. Nej, du har ikke spillet det før. Og så har vi halvdelen af publikummet. Hey, hulen. Ja. Hvad står der her? Der står... Svær, huskasse, smadret kasse. Ja, okay. Ja. Altså, smadret det hele. Blablabla. Og skjold, det er A, skal jeg lige huske. Yes, og svær, det er på X, eller yes. Det er det, der er angreb. Og der kan man så vælge, når den kommer der til at sætte magi på, eller en bue, eller... Og det kan man godt. Ja. Altså, vi bruger alle sammen controllers, folkens, og man kan bruge LT og RT, jeg går ud fra, at der er noget, der bruger X-controller, til sådan at skifte, så du kan faktisk have plads til 12 forskellige besværgelser og sådan noget. Det er også potions og sådan ting for os. Yes, yeah, classic. Yes. Vi har fundet vores svære skjold, så nu skal vi faktisk bare videre. Ej, en gammel mand. Bedstefar Joe. Ja. Hvad har vi fået der? En stor gren? Ja. En stor... Gren? Helt ærligt. Men vi har et træskjold, og vi har et træsvær. Nu har vi en stor gren. Men det er jo spørgsmålet, altså... Har I tænkt over, hvad for en slags... Det kan være lidt grinerende at have tre forskellige klasses, ikke? Ja, det er godt. Eller sådan, ja. Jeg havde tænkt lidt noget bueskydning af en eller anden art til min karakter. Ja, men problemet med bueskydning, det er, at jeg ved ikke, hvor god den er. Jeg har ikke prøvet den så meget, bueskydning, så jeg ved ikke, hvor god den er. Jeg vil godt prøve slet det. Men jeg kender ikke nok til bueskydning til at kunne sige noget om den. Okay. Og det er hvad har du spillet før? Ja, men den jeg lavede sidst, eller den jeg er kommet længst med, der lavede jeg en der kunne summon. Så det der blev, det var faktisk, jeg kunne summon en plante, der skød efter mobsene, så mens at den skød, så kunne jeg sådan være lidt mere i sikkerhed. Første fjende i spillet. En blob. Det er klassisk, hvad hedder det? RPG. Ja, og fuldstændig. Final Fantasy. Ja, det er også totalt early Final Fantasy, det her. Hvad er det? Ja, vi kan ikke komme over. Ikke endnu. vi er seje, mand. Vi er sådan en... Og der er også crafting med, så man kan crafte sin egen rustning og... Jamen, der er masser af ting i det her spil. I skal glæde jer. Fjender, der respawner alt muligt. Hey! Nå. Hvad hedder det? Skal vi gøre noget? Jeg ved ikke. Ja. De bliver ved med at spawne. Skal vi videre i virkeligheden? Ja, jeg tror bare, vi skal videre nu. Lad os da være med at... Det er også synd for alle de kaniner, ikke? Altså... Ja,
Peter vil ikke være glad for den her gameplay. Sådan. Sådan. Peter skal komme der. Nå, hvad er der kisten med våben? Åh, krillen. Kom nu, nej, ja. Ja, det skal siges, at til alle de Dragon Balls fans, der er derude, så er jeg karakteren Krillin. Krillin, no! Ja, så jeg er klar til at dø en hel masse. Det stærkeste menneske på jorden. Yes. Det er sandt, det er sandt. Altså, det kan godt være, han ikke kan tage de andre, men... Nå, hvis I trykker på start... Ja. Yes. Og så kan I level up, der er sådan en gem, hvor der er sådan en plus. Oh, ja. Åh oh ja, det er rigtigt. Og I kan vælge, så er der skills, og der er talents. Skills, det er sådan de angreb, I kan lære at bruge, og talents, det er sådan mere passive. Og så skal I så finde ud af at få det til at passe sammen. Okay, magic support. Support, melee, magic. Der er ikke så meget til support endnu. Igen, det er beta, så der er kun to spells i support. Og så er der magic, og så er der melee. Og melee, der er one hand og two hand, og magic, der er fire, ice, earth og air magic, man kan vælge imellem. Så, har I nogen præferencer? Det bliver helt stille. Er de her stadigvæk? Er I her? Hvad skete der lige der? Ja, jeg tror lige, vi gik silent i et stykke tid der. Det er ordentligt. Jeg tænkte bare, det kunne være, at I bare sidder pænt og... Der blev jo bare helt stille, ja. Midt i, du var ved at sige noget om support. Ja, ja, jeg fortæller dig endelig videre. Jeg siger det bare ikke altid. Det er jo... Altså, der er kun to support-spells. Jeg regner med, at der kommer flere på et tidspunkt. Ja. Og så er der melee, der er one hand, og der er two hand. Oh, okay. Og magic, der er der er det fire forskellige. Og det er alt efter, hvad I har lyst til. Okay. Der er slet ikke noget med bueskydning overhovedet, kan jeg godt se. Nej, det er det. Nej. Cool nok, jamen så tror jeg kører two-handed. Du kører two-handed. Så you just pick something, man. Så vælger jeg... skal jeg køre en form for magic? Jamen ved du hvad, så hvis du kører magic... Altså du tænker ved fireballs og sådan noget, ikke? Ja, lige præcis. Ja, ved du, så tror jeg prøver at køre... så kører jeg summoner. Hey, fedt nok, okay. Så bliver jeg simpelthen en, der kan summon en masse forskellige, der kan hjælpe os i kamp. Fedt. Hvor mange point har vi her til at starte med? Hvad siger du? Hvor mange point har vi her til at starte med? Du har et skill point, altså du får en af hver... Eller du får en hver gang, du leveler op. Ja, okay. Oh, look at this, guys. 2 sekunder. Jeg vil gerne se på det lidt senere. Jeg skal lige have fundet en... Den kan jeg bruge, det her. Vi tager den der. Altså, man prøver at se her. Sådan! Hey, du lavede en sky! Ja. Når den får lov. Den her gren er hvad hedder det? Turens. Ja. Okay, super. Sådan. Det havde jeg ikke lige fanget. Hey, kan vi gøre det? Ja. Hov, vent lidt. Jeg skal lige have... Du må lige beskytte mig, hvis jeg lige skal stå våben. Level up! Oh, man. Og det der er det smarte ved at køre one-handed, det er jo så, at man slår hurtigere. Yes. Du går hurtigere, men du slår ikke så langt. Det er rigtigt. Hvem var det, der mere kunne magi? Og Simon, tror jeg. Du har også fået en toy-worm, hedder det. Sådan at som gør, at du er lidt bedre med magi. Hello! Okay. Oh, nice, samme skyen. Han er for nice. Han er super sød. Ja. Og I kan så level op, jeres spells, den kan så level op, så det bliver stærkere. Det vil sige, hvis jeg den samme, så bliver den bedre, og så på et eller andet tidspunkt, der koster så lidt mere at gøre den endnu bedre. Åh ja. Ja, okay. Jeg tror, hvis vi level op igen, kommer vi ind? Jo, gør vi. Så skal jeg lige... Magic. Jeg tror også lige, jeg tager en, hvad hedder det... bedre. Det kan jeg allerede nu se. Hvad tager du? Hvad gør din sky? Jamen den er... prøv at se den her over. Ej, ikke slå på den. Ikke slå på den. Ej, undskyld. Vi tager den her. Ja. Yeah. 37 gør den. Og så har jeg også lige fået den her. Jeg har fået en plante. Okay. Nice. Kan man gøre noget ved den her plante, der er herovre? Det ligner, man skal... måske på et tidspunkt. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke oplevet det endnu.
Igen, der er skjulte quest og sådan nogle ting. Ah, man! Early access. Men bare rolig. Der er masser af små sjove ting rundt omkring. Nice. Simpelthen kan opstage nogle easter eggs for forskellige spil. Oh ja. Prøv at se, jeg kan sådan samle energi sådan. Det er sejt noget. Hvis du er total Krillin jo. Hvis du, hvad hedder det? Ja, når du så leveler din fireball op for eksempel, så jo længere tid holder den nede, jo mere skade giver den så. Der er sådan en tutorial her, hvor der står, hvis du blokerer en bi. Ja, blokerer bien med skjoldet, sådan her. Nå, okay, ja. Og så flyver den ind i skjoldet, og så slår den. Ah, fedt. Og så leveler man op. Og så leveler nice, man. Nice, man. Det er altid fedt at starte på et nyt RPG, fordi du får dine levels, de bare ruller ind. Yes. Vil du lige tage den sidste her, så tror jeg, vi gør her. Nu skulle jeg gerne have... Jeg har altså bare gået all in på min fireball. Hov, der er en grotte her. Vi kommer. Værsgo. Sådan. Så har jeg to med. Hey, det er jo så fedt der. Hov, I var bare oppe i grotten, jeg kommer nu. Jeg var inde i grotten her. Jeg tog skoene. Jeg ved ikke, om I har fået dem også. Det finder vi her. Kig. Jeg har fået et par sko. Jeg ved ikke rigtig... Jeg har også fået dem. Den tager nye... Hvis der ikke er ting i jeres inventory, eller jeres skis, så har den sat det på. Sætter den selv på, for jeg har i hvert fald fået sandalerne på, kan jeg se. Sandals. Yes, fedt. Jeg har også, hvad har vi? Rabbit's foot i accessories, grineren. Ja. Det er igen, der er crafting med. Hvis I vælger sækken, tror jeg, hvis... Nå, jeg kan ikke lige huske det. Der er en eller anden måde, I kan crafte på. Jamen, skal vi bare ud? Jeg er i hvert fald ude. Der er masser af bier her. Jeg havde slet ikke fanget, at man får... at du får... Eller hvad? Hvad for noget? Nej, det kan godt være, undskyld, jeg kiggede bare forkert. Hvad tænker du på? Jeg kunne bare gå ind i mine talents, og så kunne jeg kunne sådan stige 3 talents. Åh, du har ikke brugt dine talent points. Ja, det var fordi, jeg havde tænkt... Jeg troede, det var samme liste, man tog fra. Eller samme points, man tog fra. Ja. Kill the bee! Kom så! Ej, hvor griner, du har også fået en blok! Ja, det er... Hvad hedder det, Christian? Det er jo ret sjovt. Jeg fandt ud af... Holdt øje med din kanal, og så har jeg været inde og se nogle af dine videoer. Ja. Og så jeg din BDO-video. Black Desert Online, yes. Ja. Hvor jeg for det første selvfølgelig sad og tænkte sådan, ej, jeg glæder mig til at komme nogle flere. Så kom der ikke flere. Men det godt. Så sagde du, at du var med i Semper Danica. Ja. Og der har jeg også været med en gang. Ja. Dengang Star Wars Old Republic kom ud. Det var jo da jeg søgte ind, jo. Det var der, du søgte ind? Ja. Hvor er det grineren? Jeg var desværre kun kort med, fordi jeg var ikke aktiv nok lige på den periode der. Men det var sgu en cool. Det er en hyggelig gruppe af mennesker. Ja, det er shit. Så. Nu burde der komme sådan noget musik, sådan noget... That's far enough, kids! Det er de brødre, må de være. Teddy og Freddy. Og de skal bare... 1 billion! 1 billion apples! 1 billion! It's all one! Oh, nej. It's... Dragon Ball. Pathetic weaklings. A talking back! Jeg elsker den der bag. Talking back, bro! Excellent mortals. Ja, vi springer sådan lidt hen over dialog, folkens. Der er... Altså, der er masser af det. Vi vil hellere have det. Ligesom fighting action. Du skal have tysk. Ja. Sådan der. What? Der skal ikke mere til. Ej. Impressive. They managed to fall short of even my expectations. Yep. It, man. Og den siger... Det er faktisk sjovt. Hello. Den siger day. Det er, at den siger også i flertal, det har jeg faktisk ikke lagt mere til. Ja, den har spillet og lavet til, at vi skal være flere. Det var det samme der med den første mand, han var sådan, I see you and your friends have woken up, that's great. Silence! I kill you! Those are the rats. Åh, et sejt svær! Det minder mig om Final Fantasy 9, det der. Zidane. Er vi klar? Ja, yeah. Så klar. First fight! Jeg blokker bare, ikke? Bare hold dig. Nej. Hun slår min... Hvad skal vi kalde det? Du har så mange... jeg er næsten død. Ja, bare hold dig væk.
Pas på. Oh! Hun chargede fuldstændig. Nej. Okay, ja, vi skal nok lige op. Bare kom med hen. Ja. En spøgelse. Så kan jeg stå og være sur herovre. Fordi, yes. Ja, men vi burde kunne lige dig op. Ja, ja, hold, hold. Sådan. Åh, jeg er stød. Okay. Så er jeg tilbage. Bare hold dig væk lige nu. Og så når hun gør det der, så bliver hun rundt os, og så slår vi hende. Nå! Den er ikke så svær den her gang. Jeg lever lige mit pet op her. Sådan. Lige før jeg er sødere som spøgelse. Du bliver bare med at spøgelse. Sådan. Kan egentlig et superhit der. Så jeg ser, hvad sker, når man dør, folk, som vi kan lige hinanden op. Bum, bum. Kan man så ikke, når man spiller single, kan jeg næsten forstå. Så, så er man bare... Så er du færdig, yep. Ja, okay. I just slipped. No. Yes. Ja. Mm. Det er fedt, det er sådan. Jeg er ret vild med jeres, hvad hedder det? Jeg er ret vild med at I spiller rollespil, altså live rollespil. Jeg slår ikke live rollespil. Det er jo live streamet, så vi kan forstå. Men hvad hedder det? Jeg synes, hvad hedder det? Det er D&D. Ja, vi er faktisk, det må jeg godt sige nu faktisk allerede. Det er sådan, at vi, jamen det er sådan, at vi prøver at, vi streamer det på engelsk. Problemet er bare, at vi er blevet enige om, at man, vi er måske lidt for mange konkurrenter om det. Altså der er rigtig mange, der er engelsk, der streamer det. Husk at blokere planten først, når den slår. Nå, okay. Så bare lige. Jeg kunne ikke tage så meget slag. Det var, og når man bliver levet op, så har man selvfølgelig ikke fuldt liv. Sådan. Men hvad hedder det, så vi gør her næste gang, vi kommer til, så skal vi prøve at streame på dansk. Oh, nice. Så det bliver lidt Det bliver lidt sjovt igen. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Ja. Vi har, vi har snakket lidt med en af de gutter, der står for en af de større Pathfinder-grupper i Danmark. Ja. Om at komme ud og optage dem, når de sidder gamer i Farve og Cigar. Ja. Det vil jeg se. Jeg synes, det er dybt fascinerende. Jeg har bare aldrig selv rigtig spillet så meget. Det har jeg heller ikke. Altså, jeg savner det også. Det jeg lavede med Dean Damer, hvor vi spillede borgerøjspil, det var første gang, jeg prøvede at spille borgerøjspil. Nå, fedt. Så jeg er meget nyt. Altså, jeg spiller, hvad hedder det, live røjspil, hvor jeg spiller med mine piger. Ja. Hvor vi spiller sammen med røjspilfabrikken. I havde også en video oppe, så jeg, hvor pigerne fortalte lidt om, hvad I havde lavet og sådan noget. Ja, der havde vi været på rollespilslejr. Det er super fedt. Gik vi level op for resten? Kan jeg få liv på en eller anden måde, gutter? Ikke gået level up. No. Men prøv at samle byen. Du skal samle små røde liv kugler op. Det er den, der giver liv. Jeg tror også, vi på et tidspunkt, så kan vi også købe potions, hvis der. Yeah. Oh nej. Hvad nu? Crashed jeg. Måske crashed. Der står kun en UK ved to af os.